fokus det bliver mere på drikkevarerne her til aften. Og jeg har selvfølgelig en plan for i dag, eller for i aften. Og jeg må sige, hvor det ender henne, det er helt op til jer selv. men der er faktisk struktur på det. Her til at starte med, vil jeg prøve at fortælle jer lidt omkring baggrunden med hensyn til alkohol. Og når vi så begynder at komme dybt derhen af, så er der nogle af os, det deler os i hold, 2 hold,